Noget af det første, man hører eller læser om, når man beskæftiger sig med Inge Lehmann, det var, at hun ikke var anerkendt af sin samtid, og at det skyldes, at hun var kvinde. Den offentlige Inge Lehmann, hun eksisterede ikke. Der var ingen, der kendte hende. Mennesker i hendes opgang vidste jo ikke, hvem hun var. Hun fandt i 1936 ud af, at jorden har en fast kerne, og det er en fuldstændig skelsættende opdagelse, som jo handler om at få en dybere forståelse af vores egen jord, vores egen planet. Det, der ligger her, det er jo, kan man sige, essensen af den research, jeg har lavet, hvor jeg har taget alle de vigtige breve ud. Der var mange papirer, rigtig mange papirer at sætte sig ind i. Jeg kan huske, at min mor inviterede hende til fødselsdag. Jeg tror, det var min bror Arne, der havde fødselsdag. Hun sagde nej tak, det havde hun ikke tid til. Hun skulle forske, og min mor blev stiktosset, at hun ikke engang kunne komme til sin nervøs fødselsdag. Hun var sådan meget non-nonsense kvinde. Alt det der føleri fra fortiden, det ville hun gerne skippe. Hun sprang ligesom så mange barriere inden for den her videnskabelige verden, at man kan godt undre sig over, at vi ikke tidligere har haft så meget fokus på hende, fordi hun er virkelig en af de helt store. Hun havde en chef, som hun ikke brød så meget om, og er altid bare på krigsfod med. Det, der ligger her, er en redegørelse, Inge har skrevet i 1931, og som handler om den her, det her meget problematiske forhold, hun havde til Niels Jørg Nørlund, som var hendes chef for Geodetisk Institut. Og et af problemerne var jo, at det var en institution, som hørte under militæret, hvor der var officerer, og det var en helt anden tone og omgangsform end hun brød sig om, og de brød sig ikke om at have kvinder som jævnbyrdige. Og hendes overordnede, Niels Erik Nørlund, opførte sig ret ubehøvet over for hende, og gav hende rigtig mange problemer. Hun skriver simpelthen, han er en lille Mussolini, og jeg er ikke fascist. Det er jo meget klart udtrykt. Og rimelig bramfrit. Når hun lå inde der på Rigshospitalet, så sagde sygeplejerskerne, frøken Lehmann, så sagde hun, doktor Lehmann, doktor Lehmann. Jamen, hun er jo ikke læge. Men det lå hende på sinde, hun var doktor Lehmann, og det kunne sygeplejerskerne skulle bare tiltale hende som, og ikke frøken Lehmann. Det, som er kommet ud af det her arbejde, jeg har lavet med Inge Lehmann, det er jo den første biografi egentlig, som er skrevet om hende, og som kan man sige beskriver hendes liv, fra hun bliver født i 1888 til hun dør i 1993, 104 år gammel, næsten 105 år gammel. Et levet liv med alt, hvad der er af familieintriger og kærlighedshistorier og slåskampe på arbejdspladsen og hæder og glamour og nederlag. Det er der alt sammen. Så fik hun jo på et eller andet tidspunkt æresdoktorgraden på Københavns Universitet. Der var hun meget tilfreds, og der mødte hun så sin tidligere chef. Og han sagde tillykke, og så havde de jo ret, doktor Lehmann. Ja. Det havde hun jo.